Hej, kære ekskollegaer. Jeg er blevet spurgt af jeres energiske julequiz året der gik udvalg, om jeg vil være den, der skal stille det næste spørgsmål, og det vil jeg selvfølgelig gerne. Spørgsmålet lyder, vi havde jo en dukke-event for godt et stykke tid siden til landsindsamling, Røde Kors-indsamlingen 06, og i den forbindelse har jeg et spørgsmål, der lyder, dagen efter vi stillede dukkerne op, hvor mange af de her 10 dukker, vi stillede op nede på Lilletorv, var der tilbage? Tænke. Svaret er, der var ingen tilbage. Der var kommet en lille lastbil i ly af mørket og havde samlet alle dukkerne op og låst dem ind og taget afsted igen. Så dagen efter var der simpelthen ikke nogen dukker tilbage. Glædelig jul og godt nytår. Håber I har det godt. Hej.